Hvorfor er det et problem med den religiøse forkyndelse? Fordi det er der også på Danmarks Radio. Eksistensting og sådan noget. Nej, eksistens er jo ikke forkyndelse. Det er jo en diskussion af, hvad trosgrundlaget er. Og der kan jo indgå alle mulige religioner. Her er problemet, at det er den samme tendens, der er i alle de religiøse tv-stationer. Altså, det er jo sådan set de samme kirker under forskellige navne, der optræder. Og hvordan ville man stille sig, hvis alle mulige andre religiøse kirker, eller hvad man nu vil kalde det, templer og så videre, alle sammen ville have deres egen station, så ville det hele område blive overfyldt. 30% muslims forkyndelse, eller hvad? Så ville der nok være nogle andre politikere, der ville reagere ret voldsomt, end hvis det er 30% syvendedags adventister, eller af, hvem det nu er, som er på kanalen nu, eller kanalerne, for det er jo hele landet. Så er der også et økonomisk spørgsmål ved det. Jeg mener ikke, at et public service område skal betale for at få religiøs forkyndelse. Og det vil sige, at der går faktisk midler fra, hvad skal vi sige, de almene stationer til de religiøse stationer. Og det gør jo, at de almene stationer yderligere har svært ved at klare sig.